Hej, vi skal lave kalvekvette, rosmarinkartofler og en frisk bønnesalat. Så skal vi lige have den på en pande og brune af på begge sider, og så ryger den ovnen ved 150 grader i cirka 45 minutter. Vi bruger et stegetermometer for at tjekke om kernetemperaturen præcis, for det varierer jo med størrelsen af de her stykker kød. Imens det sker, så går vi i gang med vores bønnesalat og vores ovnbagte kartofler. Sådan her. Så har jeg lige vendt en hurtig bønnesalat sammen til vores kalvekuvette. Og det er grillet artiskokker eller artiskokker i vand, kunne det også være. Hvis det er artiskokker i olie, så spar lidt på olien i dressingen, så giver den bare lidt eddike i stedet for. Så har vi de her dejlige bønner, der lige har fået et dryp i kogende vand, lidt rødløg og så som sagt en lille smule eddike. Og så smag til med salt og peber. Det er bare at vende rundt og lade det trække et par minutter. Fantastisk dejlig frisk salat. Og jeg bruger frosne bønner, fordi det går hele året, og de har stadig det fine bid og den gode smag og de rigtige næringsindhold. Så det er bare for frost. Det er helt fantastisk. Vi skal i gang med tunsovsen til vores kalvekuvette, og det bliver sådan lidt en vitello tonnato-agtig, en meget klassisk italiensk ret, vi laver, men bare på en helt ny måde, lidt friskere måde. Men tunsovs, det er ganske simpelt. Vi skal i gang en lille blender, en stavblender, for eksempel en lille cocktail eller en almindelig blender. Vi tager vores tun, det er lidt tun i olie, og der tager vi lige låget halvt af, og så presser vi lige lidt af olien ud. Lad lidt af olien blive, for det giver rigtig god konsistens, så det er bare lige det overflødige olie, vi tager af. Sådan der. Så ryger tun stille og roligt ned her. Og nu har jeg lavet olien blive her ved siden af. Jeg ikke bare hældt den ud, for hvis jeg nu får brug for at spæde lidt op, så har jeg tunolien lige ved siden af, så skal vi ikke tage spæde op med alt muligt andet. Når det nu er i produktet, så er der jo ingen grund til at tage mere til. Sådan der, det var tunen. Så tager vi lige lidt mayo. En skefuld af det. Sådan her. Vi tager lidt kapers. Det giver jo det der rigtig fine, lidt italiano-smag, men det, og hvis man ikke er super glad for kapers, så kan det også undværes, men det smager altså rigtig godt til. Og så tager vi den der, der kan være lidt farlig, og det er jo ansjoserne. Det hører sig jo til en rigtig tunsovs, men jeg ved også godt, det deler folk 50-50, så er man overhovedet ikke til ansjoser, så drop det. Så tænk lige på, at ansjoserne kommer med salt, så når du smager tunsovsen til sidst, så kan det være, at den skal have lidt ekstra salt i forhold til opskriften. Men lad os nu lige se, for de kapersne er altså også salt i sig selv. Så prøver jeg at fange en lille fisk her. Sådan her. Vi starter bare med en lille enkelt en her. Det giver altså meget smag, så man skal ikke bruge så meget af det. Således her. Og en lille smule citronsaft. Giver noget syrlighed og noget friskhed. Man skal cirka en spiskefuld i. Sådan der. Pumpe låget, og så får det bare en ordentlig drut, så det bliver sådan en dejlig jævn konsistens. Og når vi har blendet det her sammen, så spæder jeg op med en lille smule mælk, for at få det sådan rigtig cremet og lækkert. Så er vi klar til at skære vores kalvekuvette, og den er jo blevet så super fin og gylden. Den havde kernetemperatur på 60-62 grader hævet ud. Jeg holder den gerne lige ved 60, for jeg kan godt lide, at det er lidt rosa. Det er lidt en smag, så man lægger den i det der temperaturområde, 60-62 grader. Så vi tager de to fine skiver her. Det er smukt kød, og man kan virkelig se, hvordan der bare er masser af kødsaft tilbage, og det er virkelig saftigt og lækkert. Den er gyldne stegeskorpe. Og så det sidste, det var den her tunsovs, som bare giver en rigtig, rigtig fed smagskontrast til kalven. Det lyder lidt underligt, men det smager altså hamrende godt. Vores bønnesalat med artiskokker og lidt eddike og lidt olie, og vores rosmarinkartofler med rødløg. Så er der serveret, og velbekomme.